Den her udstilling, den her nye udstilling i Galleri NB, har jeg givet titlen Back to Nature. Og det har jeg gjort, fordi det er mig magtpåliggende, at vi er opmærksom på, at vi har bevæget os alt for langt væk fra naturen og væk fra det naturlige. Og det vil jeg gerne være med til at rette lidt op på, fordi vi som mennesker har behov for at have en allieret i vores liv og vores tilværelse. Og efterhånden er det eneste, vi kan stole på, det er måske naturen. Billederne er spanske, i hvert fald en del af dem i den her udstilling. Og det er noget nyt. Jeg har lavet spanske billeder før, men det er mange år siden. Og der fik jeg sådan lidt en forskrækkelse for det, fordi der synes jeg ikke, at jeg var moden til at gøre det. Nu har jeg boet 30 år i Spanien, og nu synes jeg, at jeg kan tillade mig at fortolke på det. Så derfor får det en ny plads. Og de har fået alle mulige fragmenter, sammensatte fornemmelser af det liv, jeg har levet og stadig lever i de her anderledes omgivelser, end hvis man er i Danmark. I det billede, som jeg står foran her, har jeg lagt nogle arabiske fragmenter ind, som præger det spanske landskab og som præger den spanske arkitektur. Og det kan forekomme lidt fremmedartet, når man står over for det umiddelbart, som jeg jo gjorde for mange år siden. Det er ikke overhovedet fremmedartet for mig mere, og det tror og håber jeg selvfølgelig på, er naturligt nu, og at man kan fornemme, at den her sammenhæng og den blødhed, der er, det bliver en naturlig ting, at man sådan lige laver fornemmelsen af en krukke, og den kunne sagtens også stå i en dansk have, men det kan den ikke på den måde. Og vi kan heller ikke finde en lund af sådan iscenesatte træer, som man ser i en spansk olivenlund. De står simpelthen og knejser som perler på rækker. Og der er et eller andet forunderligt ved det. Man kan køre miles after mile, altså og se de der fantastiske oliventræer, som er smukke og så meget skulpturelle faktisk i sig selv. Så er der jo alt det, der stritter i Spanien. Altså, der er mange palmeblade, der er mange stikkende vækster, som vi ikke har i den nordiske fauna. Det her spanske billede er et rigtigt solskinsbillede. Jeg har ovenikøbet malet solen med, som er ved at gå ned. Og det er sådan meget andalusisk i virkeligheden. Den her varme fornemmelse, hvor dagen er gået, og solen endelig, havde jeg nær sagt, går ned, så man kan holde ud at være der. Og så er det så dejligt at prøve at hoppe over i et andet billede, som er et natbillede, hvor omgivelserne mere eller mindre er de samme, men nattens fløjlsbløde sommernat har ligesom indfundet sig her. Så det lys, der er nu, er det her lidt mere kolde, blå månelys, og kaster selvfølgelig også en mere kølig skygge fra oliventræerne, og de ligger jo rundt i billedet her som fragmenter, og ikke nødvendigvis som de vil se ud, hvis man kører ude i landskabet. Jeg har ikke nogen som helst intention om at gengive virkeligheden, som den er for os, umiddelbart. Men vi tror på det, når sammensætningen forhåbentlig bliver rigtig. Her har jeg forsøgt at lave fire billeder, som i princippet er det samme billede, mere eller mindre det samme motiv, i hvert fald den samme motivkreds, men set og oplevet på et forskelligt tidspunkt af døgnet. Og det er sådan egentlig næsten en kopiering af, hvad nogle af vores rigtig kendte impressionister gjorde. Altså, vi kan jo huske billederne fra Notre Dame, hvor man så
billederne om morgenen og om aftenen og nogle timer senere. Her er vi så bare i Andalusien, og elementerne er mere eller mindre de samme. Vi kan se, at palmen går igen, og der er sådan nogle fornemmelser af buer og nogle krukker og sådan noget. Men tidspunktet på døgnet er forskelligt. Og det synes jeg har været spændende at lege med, at vi har et højlys, varmt solskinsbillede herinde i baggrunden. Det her, det er senere på dagen, hvor vi måske er sådan henne klokken 7-8-9 stykker. Der er stadigvæk lys. Det bliver lidt mere i mol. Det her er et rigtigt morgenbillede, som er mere klar og frisk i farven og i fortolkningen. Og det sidste billede er det her fløjlsbløde lys, eller mangel på lys, der er i den sorte, bløde, sydspanske nat. Her hænger fire billeder, som er en kobling af naturen og byen, det urbane. Vi kommer jo ikke udenom, at byerne har overtaget meget af vores natur. Faktisk er det lige før, at det er naturen, der må indordne sig i byen. Og det vil jeg prøve at vise ved, at der er vækster i det. Og i det her tilfælde er det jo så palmer, fordi at jeg er inspireret af det sydspanske. Men der er elementer af begge dele, og min intention har faktisk været, at jeg på en poetisk måde gerne vil fastholde både min egen fascination af det urbane, altså de store huse, de store høje huse faktisk, og så alligevel angsten for, at vinder byen nu på den lange bane over naturen. Det må vi ikke håbe, fordi så mister vi noget dyrebart. Men endnu kan vi styre det, og kan godt og blive nødt til at leve med begge dele. Men jeg lever jo ikke kun i Spanien. Jeg har jo mit halve liv her i Nordeuropa. Forsvinder jeg jo også nordpå ud af det her land, og det gjorde jeg for et par år siden, hvor jeg rejste til Island og Canada. Men i hvert fald er der et par billeder med i den her udstilling, som er fra Island. Og det er simpelthen fordi, at den her barske, kølige natur, man har på den egen, den er i så stor modsætning til den søde spanske fornemmelse, at det ligesom kalder på at blive fortolket, og jeg kan godt lide, at paletten bliver anderledes, bliver lidt mere kontrastfyldt, bliver mere kølig selvfølgelig. Og hvis jeg går rigtig tæt på, jamen så er det jo sådan lige før, at det bliver helt abstrakt, fordi jeg mister både top og bund. Jeg har ingen, kan man sige, jord for neden, og jeg har ingen himmel for oven. Jeg er bare tæt på en klippe, hvor der risler med vand, og det kan jeg godt lide. Men når alt kommer til alt, så har jeg jo også min gang i det danske, og det har jeg så i en meget sådan ekspressiv form forsøgt at vise i de her sidste to billeder, som kunne være mange steder fra. De er ikke faktuelle på den måde, at man kan sige, at det er lige nøjagtigt der. Men de er i hvert fald jyske og fra den egen, som jeg selv er rundet af, og som jeg holder meget af. Og derfor slipper jeg aldrig heller det danske.